Amerikanere. Hvilken farve har dine øjne? Jeg vil gerne invitere jer med til at komme med mig til Oviedo. Her i weekenden. Vi tager afsted om en time. Ja, det er en meget kort flyvetur. Ja. Jeg tager afsted for at se en skulptur, som er meget inspirerende for mig. En meget smuk skulptur. Du vil elske det. Nej. Vi skal bruge weekend. Jeg mener, jeg vil vise jer rundt. Vi spiser godt. Vi drikker vin. Og vi har sex. Ja, forhåbentlig også 3. Jeg betaler jeres regning. Hvorfor ikke? Livet er kort. Livet er kedeligt. Livet er fuld af smerte. Og dette er en chance for noget helt særligt. Jeg er Johan Antonio. Og du er? Ja, begge så dejlige og smukke. Analyserer hun altid for meget, og tager hun ingen chancer. Hvad støder der med mit tilbud? Ja, sikkert ikke, at jeg finder dig smuk og ønskværdig.